Jeg hedder Lupita, jeg er psykolog, jeg er også meditationslærer, jeg har også uddannelse som fysioterapeut. Det, der er specifikt for mit arbejde, at fordi jeg også er meditationslærer, så jeg går til at hjælpe mine klienter til at bevæge sig på nogle dybere lag af sindet. Der, hvor de kommer også i kontakt med kernen, med selvet. Og hvis healing finder sted på de her dybere planer af sindet, betyder det, at den vil være mere effektiv, den vil også være mere holdbar. Og det er det, mine klienter oplever. De oplever, at de opnår hurtige resultater, og også at de resultater, de opnår her, at de er holdbare. Og for at healing kan finde sted, så er det vigtigt, at der er atmosfære af nærvær og kærlighed. Jeg er vant til at arbejde på et meget dybt plan, der er meget seriøsitet i mit arbejde, så er der også en vis lethed, der er en vis kreativitet og humor. Og derfor også mine klienter, de fortæller mig, at når de går fra mig, så selvom vi har arbejdet med nogle svære emner, så oplever jeg, at de går herfra opløftet og mere optimistiske.